dejligt for noget ekstra i en tysk løb. Så jeg
Ja, hvorhen og hvornår? Jamen altså, ja. Lige så snart træningen den er ikke startet nu, så kan vi så bevæge dig. Jeg kommer med dig. Hele det her stykke her. Ja. Okay. Og så helt vejen derned, og kommer over herned, og er dernede. Så kan vi gå herned. Ja. Og nu kan du lige gå med herned. Ja, det er godt. Den er ikke startet helt, vi må ikke køre helt tæt på nu, men du kan godt lige gå herned. Martin, ham med den grå hvidehåret der, måske, ja, som står deroppe med træne. Hvem er det? Det er Kenneth Weber. Det er ham, der er U21 assistenttræner normalt, men er jo med nu som tredje assistent. Så han er assistenttræner? Han er assistenttræner nu, okay. Altså i forbindelse med Morten, du syge med. Yes. Jeg er så glad for at komme på det bord. Three the other. Little change of pace.
Up high and squat, lift up and jog it out. Two or three, then jog it out. Work single leg, just work the same sides. Contact straight up. A little bit sharper now on the action, just get up towards the face. Last minute. Same side, are you ready? Just work three. Hop, hop, hop. And then go. Good, working the feet. A little acceleration, 10, and then slow your feet. So accelerate away, straight out. Slow your feet, straight out, slow your feet. Good, a little acceleration, just cut left, cut right.